Nej, jeg har ikke boost. Okay. Den er farlig. What a hood, what a hood, what a hood, what a hood. Her til, ham. Ah, aldrig på. There you go. Baby, I see the fair it's still in København. Undskyld mig, baby, tillid mig at spørge, hvem er du? Og hvad er dit navn? Og du får lækker, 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 lækker. Damn! Ja, ja. Du kunne ikke få den op på speederne. Wow! jeg fløj lige i luften, mens jeg lavede den der sprog der. Sådan, wow! Det er da også et flot skud. Shit, den er skarp, Mikkel. Ja.